Ja, det er Michael. Goddag. Hov, vi skal ikke lige vise de andres content. Autodude. Vi skal lige se, så I ikke begynder at tage screenshots. Det er træls, jeg egentlig skal dække computeren over, fordi I begynder at tage screenshots af mine ting inde på computeren, selvom jeg egentlig kunne vise den tillid og vise jer den. Vi skal lige have unboxet den her. Jeg havde egentlig tænkt mig at vente med at unboxe, men fordi jeg skulle bruge kassen, så måtte jeg jo desværre skille den ad. Så. En glasisolator. Det er en trieisolator, men det tænker jeg ikke, jeg går ind i nu. Det går jeg ind i på et andet tidspunkt, det her. Vi skal bare lige have lagt den et sted, så den ikke risikerer at gå i stykker. Ved at blive trådt på eller et eller andet dumt. For glas går ud over det hele, det er det sidste, jeg har brug for. Ja, lad os tage den fra den anden af. Nu skal jeg lige se, om jeg kan regulere den her bagud, så vi kan få topstykket på. Den skal nok mere bagud. Sådan her. Se, den er ikke helt tør, den her. Jeg tror, de fleste kan regne ud, hvad det her det skal forestille. Det her, mine damer og herrer, det er hornindføring 15. Hornindføring 15, trial, eller trial, eller trial. Så, det er altså hornindføring 15, trial. Hornindføring 14 ligger her, men det er desværre også kun en trial, på grund af, at kablet er skåret kort af. Det håber jeg kan få gjort om her i den her uge her. Men det her, det er altså hornindføring 15 trial. Der er jo selvfølgelig også en hornindføring 15 B og D og alt muligt. Men det der sker nu, det er hornindføring 15 B. Ikke. Hornindføring 15 B, det bliver den her. Hornindføring 15 A, også bare kaldt hornindføring 15. Den skal jeg nok lave til lidt senere til jer, så I kan få den at se. Det bliver en rigtig kobberkappe hornindføring. Det her det er kun en trial. Så er der selvfølgelig hornindføring 15C og 15D. Men 15C det ved jeg ikke om vi får brug for. Så i hvert fald er der 15D hornindføringen. Nu lægger jeg den lige over den her, mens jeg lige filmer videre. Sådan at den ikke risikerer at blive trådt på. Fordi at limen inde i den, den er ikke tør endnu. Så. Godt. Nu vil jeg fortælle, hvordan man bygger ønsker op, og hvordan jeg har forstået det. Og til det, der skal vi selvfølgelig bruge et stykke papir et eller andet sted fra, så man lige snupper. Ja. Godt. Så jeg lige kan fortælle jer, hvordan man bygger loven om tiltrækning op. Så jeg har jo selvfølgelig hørt på en masse lærer, relativt vise folk omkring loven om tiltrækning. Men nu tænker jeg rent faktisk at gå ind i, hvordan jeg gør det. Hvordan jeg bygger JHS-felt op, hvordan jeg bygger drømmejob op og lignende. Fordi det I skal huske, det er at JHS-felt har jeg jo beskrevet en del af før. Altså jeg har selvfølgelig beskrevet, hvordan metoden virker. Det skal jeg huske at sige til jer. Jeg har beskrevet, hvordan den overordnede del, indre del inde i jer virker. Men jeg har ikke beskrevet, at JHS-metoden rent faktisk er en kombination af flere forskellige manifestationsteknikker. Derfor vil jeg selvfølgelig gennemgå, hvordan systemet virker. Se. Vi ved jo alle sammen, at den her, den kender vi jo selvfølgelig lige godt. Den kender I selvfølgelig godt, den her. Ikke? Den kender I. Det er A, P, B, F, C, U. Så vi skriver
A, P, B, F, C, U. Godt. Den kender I selvfølgelig godt, fordi jeg mener, jeg har gennemgået det i en anden video, det her. Og hvis jeg ikke har det, så må I virkelig bære over med mig, fordi der sker så meget lige i øjeblikket. Anyways. Den her, den er rigtig, rigtig, rigtig svær at få fat i. Den her 60 kV AP BFCU. Men det er ikke umuligt. Fordi jeg jo ikke har været ude i 60 kV nettet endnu, så har jeg jo valgt at fortsætte min procedure omkring JHS-feltet. Og der har jeg jo selvfølgelig manglet et eller andet, der står bygget op omkring, så der har jeg jo selvfølgelig fået en gave fra universet, som jeg har taget med kysseren, en APBFCU. Så, det jeg så gør. Nu tegner jeg det lige, som jeg har tegnet det for mig selv i de noter og den forberedelse, jeg har lavet til videoen her. Ikke. Jamen, den her, one finger, og så det der kogerørstemmes der, som jeg skal have taget nogle billeder af nede på gulvet bagefter. Ja. Det er jo selvfølgelig svarende til en dæmning i den her model, jeg typisk bruger til at monitorere loven om tiltrækning med, ikke? Nu skal vi sikre mig, at I ser det. Vi har en upper kofferdam, som jeg ikke ved, hvad hedder på dansk, og vi har en lower kofferdam, som også danner rammen om stillingbassinen senere hen. Vil lige symbolisere, at den her VKS-hornindføring, den bliver ikke demonteret, selvom jeg får en rigtig en. Med mindre den rigtige hornindføring, den også har den rigtige vægt, og ikke er så tung. Og ja, der er så mange ting, der måske ikke er opfyldt, så derfor har jeg jo selvfølgelig den, ligesom med den her, som er for vakuum på mig. Nej. Så den her, den skal selvfølgelig tage trykket for min manifestation af den her kogerkappehånden, for jeg vælger ikke at vise af den, det billede, jeg har taget af den, for jeg har 20 stjålet det billede ved at tage det inde på en transformerstation. Det er måske ikke så godt. Så det billede, det begrænser jo mig selvfølgelig lidt i at bruge, for at jeg ikke risikerer at rave uklar med nogen inde i energiselskabet. Jeg ved ikke, hvordan de forholder sig til det. De tager det faktisk meget afslappet, så også med procedurer og sådan noget, så jeg har faktisk ikke oplevet så hårdt, som jeg skulle frygte var. Men det her, det er jo heller ikke USA. Godt. Så er vi selvfølgelig med på, at når jeg har fået dæmmet den her flowet op, som jo er universet, og som man symboliserer mit ønske, ikke? Jeg har en placering af den her struktur her på mit modelkort, men den går ikke ind i, fordi så skal jeg til at gå ind i den model, jeg bruger, og den er meget svær, og den er multidimensionel, og huha, det kan blive langt over at forklare det. Så, den her, den skal altså tage trykket for ønsket om den her kogerkappehornindføring. I har måske set det på nogle af mine videoer sidste år, det kogerkappekabel, hvordan det mystificerede mig. Du kan jo ikke bygge en dæmning uden brusende flåde. Så du er nødt til at bygge en... Du er nødt til at dæmme et stykke af floden inden, ikke? Og det symboliserer jo selvfølgelig, at den her upper kofferdam, det symboliserer det topstykke der med rørene på. Så er der den såkaldte lower kofferdam. Det symboliserer den her meget, meget, meget logisk måde at gøre det på. Og den her, den skal så symbolisere noget af dæmningen, som jo så ikke er dæmningen, fordi det er stillingbassinet, den symboliserer. Det er det herude. Og så kommer jeg jo selvfølgelig med det rigtige ønske. Hvordan virker den her metode så? Helt ganske enkelt. Jamen, den her manifestationsmetode, den bygger faktisk på et meget sundt princip, som jeg har brugt i mange, mange år med hornindføringer, i forhold til hornindføringer. Når jeg ikke har kunne få fat i den rigtige hornindføring, så har jeg været nødt til at bygge en model, og jeg tror faktisk, jeg har en af de modeller liggende lige her, som jeg kan vise jer. Den her. Det her, det er en hornindføringsmodel, og den rigtige står derhenne. Jeg ved ikke, om I kan se den, men den står derhenne. Den her er så bare bygget. Der er dele af den her, er så bygget i 2015, ikke? Og så blev renoveret flere gange, så den er kommet til at se sådan ud. Ikke, ja. Den er jo et ud af drift, fordi den der, den vejer ikke så meget, at jeg ikke kan løfte. Så. Det jeg prøver at fortælle jer, det er jo selvfølgelig, at hvis I har et hornindføringsønske, eller hvis I har et eller andet andet sjældent ønske, så er I nødt til at prøve at få bukket jeres energi, strøm udenom, eller jeres opmærksomhed udenom det her ønske. Sådan fordi, det der er i det,
det er, hvis man nu siger, at jeg ikke lavede den her Islaway hornindføring, eller hvad vi nu skal kalde den, jamen så sker der simpelthen det, at jeg ikke kan bygge det rigtige ønske, fordi det kan simpelthen ikke få plads til at manifestere sig, fordi jeg er så befæst, eller fordi jeg ikke kan lade være med at tænke på det koverkappekabel. Og så længe jeg tænker på det, så i det her tilfælde, så er det som om, jeg ikke har det her koverkappekabel. Og det vil jo selvfølgelig manifestere endnu mere, at jeg ikke har den. Indtil et vist punkt. Og jeg siger selvfølgelig lige, min erfaring med hornindføringer, det er, at på et givet tidspunkt, så kommer du til at glemme alt omkring den hornindføring. Og så lige pludselig, så kommer den på et af de mærkeligste tidspunkter, ikke? Og den situation vil man jo selvfølgelig gerne lidt udenom. Og så kan man selvfølgelig bruge den her teknik med at bygge den hornindføring, man gerne vil have. Nu er det jo hornindføringer, så er det jo heldigvis enkelt at bygge. Så kan man bygge den hornindføring, og så vil den lige pludselig bukke energien udenom. Udenom det, du virkelig ønsker dig, ikke? Og desuden er der riller på det her kabel, fordi det er bevægeligt med... Nu tegner jeg ikke så pænt, fordi I ved godt, hvad jeg mener. Det er bevægeligt med tape. Nå. Det, der så sker, det er, at jeres bevidsthed, den vil begynde at flyde udenom her. Og det er her, man skal være lidt logisk, ikke? Fordi rent faktisk, så giver det jo ikke mening, at den her hornindføring her, den leder din opmærksomhed udenom den rigtige hornindføring, du er ved at bygge herinde. Men det gør den faktisk, det gør det faktisk alligevel i mine øjne. Det giver faktisk fantastisk god mening. Fordi det er også sådan her, man bygger et vandkraftværk i en flod. Jeg har lavet den her tegning i et andet sted, hvor jeg har lavet den med en tunnel her. Men det gider jeg ikke at gå ind i det med tunnelen. Fordi det har jeg været inde i. Lad os lige tage den, selvom jeg ved, at den her video bliver mega lang. Yes, så har vi vores tunnel her. Og den tunnel, den har jeg sådan set stået og bygget på hele... hvad skal man sige, ikke? Den har jeg stået og bygget på hele foråret og sommeren i år, ikke? Mest, altså byggeriet af den her, den startede faktisk, og det er ikke en rigtig tunnel, skal jeg lige huske at sige, det er ikke en rigtig flod der, men byggeriet på den her del af mit drømmejobsprojekt, den begyndte simpelthen i... Vel, den begyndte i maj, juni, ikke? Og så blev den formelt set afsluttet i juni. Den her projekt her, ikke? Tunnelen her. Jeg går ikke ind i, hvad det er, jeg har manifesteret ekstra, som et ekstra ønske til den her JHS-manifestation. Og det er også dukket op, det jeg har manifesteret. Jeg har det jo liggende andre steder på kanalen, ikke? Lad os nu sige. Jeg manifesterede selvfølgelig en overlevelsesdragt mere her i juni-juli, ikke? Med den her kanal her. Det manifesterede jeg selvfølgelig, og den dukkede selvfølgelig op i starten af august, ikke? Eller slutningen af juli. Men, fordi jeg valgte ikke at slå til, simpelthen fordi jeg mente, at universet ikke kunne følge med, jeg mente, at det ikke var klar til det her, og jeg ikke havde noget felt. Jeg havde ikke noget felt, jeg vidste ikke, hvilken hornindføring jeg skulle erstatte det med. Så jeg havde ikke en dyt med et felt at gøre, som jeg kunne bygge det ud for. Men der var den her tunnel, den aflastningsdæmme, så jeg er simpelthen færdig, ikke? Så den står selvfølgelig færdig stadigvæk, selvom jeg jo selvfølgelig, fordi jeg har ladt den dragt forblive til salg inde på DBA, og den så blev solgt til anden side, så har jeg så valgt at manifestere den igen. Ved en separat manifestation. Simpelthen, fordi så manifesterer den separat, og det vil stadigvæk have samme virkning på det her. Jeg har bare ikke manifesteret den samlet. Og det er lidt svært at forklare det her. Det er lidt, du skal sammenligne det med at så en masse frø i en potte, og når der så kommer spire og planter op, så tager du den, der er stærkest, så plukker de andre op og smider dem ud. Og det er akkurat den samme type manifestationsteknik, jeg har brugt til drømmejobbet. Jeg har bare i djævelens navn ikke noget felt at bruge, fordi jeg havde alle hornindføringer, troede jeg, indtil det her koverkappe hornindføringskabel dukkede op. Hvor den ene kåre selvfølgelig er lidt mindre end de andre. Og det skal jeg lige være opmærksom på, hvis den er det, på det jeg får en skønne dag.
Så nu kan jeg faktisk gå i gang med at bygge på det koverkabelkabel der, som er 60 kV kabel. Fidusen ved, at det 60 kV kabel, jeg går ind og manifesterer, er jo i øvrigt, at... hvordan skal jeg forklare det? Fidusen er jo så bare, at når jeg manifesterer 60 kV kabel, så vil jeg helt automatisk også gå ind og manifestere 60 kV montørjob, fordi at alt det andet med den her tunnel her, det hele, det ligger faktisk klart til det, ikke? Og så gik det sådan lidt i stå her nu. Jeg vil i nærmere fremtid prøve at lave en video, hvor jeg gennemgår alle steps af JHS-metoden. Netop for at fortælle jer, hvordan man bruger det her værktøj her. For det er et yderst kraftfuldt værktøj, og du kan ikke lave noget forkert. Kommer du til at lave et step, som skulle have været lavet senere før det andet, jamen så vil metoden bare ikke virke. Der vil ikke ske der noget, altså. Der vil ikke kunne ske noget af, at du kommer til at lave et step for hurtigt, eller et eller andet, eller træde lidt for hurtigt frem. Ja. Men det var sådan set det, jeg ville fortælle omkring det JHS-felt der, hvordan man bygger sådan et. Fordi det er ikke bare at manifestere to ønsker. Altså at manifestere et ønske, og så vente på, at der opstår tegn for det ønske. Og så sammenknytte det her ønske i en fælles visualisering. Og den fælles visualisering vil jo så gøre, at det store ønske, det vil blive kickstartet af det lille ønske. Den metode, det er i sig selv ikke kun et JHS-felt. Jeg har kaldt det JHS-metoden, men det er kun en lille del af det. Det her, det er den store del. Fordi du bygger selvfølgelig loven om tiltrækning, den her tunnel her, altså den her mentale aflastning, ikke? Den bygger jo selvfølgelig her, hvor du flygter ind i et eller andet, der lige pludselig, så flyder det bare lynhurtigt, hvilket det gør nu for mig. Det du så gør, det er, at du begynder at bygge dit JHS-felt for alvor. Og her er det meget, meget, meget vigtigt, jeg skal se, om jeg kan finde den og få gravet den op, den hornindføring, jeg har bygget i 2015. Bare lige for, at I kan få den anden. Der er det vigtigt, at I ved, hvordan man bygger sådan noget herop. Nu sagde jeg godt nok, at I ikke kunne komme til at skade jer selv med et JHS-felt, hvis I bygger det op, uanset hvordan I gør det. Men jeg har det med at lyve lidt. Det kommer simpelthen an på, hvad I putter ind i det JHS-felt, og I skal virkelig have prøvet at manifestere nogle ting, før I begynder at bruge JHS-felt, hvilket jeg selv lærte ret hårdt, faktisk. Det lærte jeg selv på den hårde måde. Her! Der har vi rent faktisk den originale hornindføring fra 2015. Den her hornindføring her. Da den her blev bygget, selvfølgelig med skruer i hornene dengang, fordi jeg ikke havde limpistolen dengang. Da den her blev bygget, ikke? Der blev der direkte åbnet op for den her, og der blev også åbnet op for klasseskiftet samtidig med. Og det er akkurat det samme, jeg er i gang med nu. Fordi nu har jeg prøvet at manifestere det koverkabelkabel i lang tid, og selv en sjælden, meget, meget, meget sjælden, sagebrug Mignon kølekompressor dukker op af sig selv, som jeg nok skal vise i en anden video. I kan slå sagebrug Mignon op på, hvis I går ind på sagebrug sceneklub, så står den der nok Mignon kompressor. Jeg kan love jer for, at hvis sådan en kølekompressor, den er hurtigere om at dukke op en koverkabelkabel, så er der noget galt. Så derfor vælger jeg jo selvfølgelig at manifestere det her koverkabelkabel ved at bygge det simpelthen. Jeg har manifesteret det lidt også, for at kunne bygge det overhovedet, for at kunne få det til at flyde lidt hurtigere med at bygge det. Men når man bygger sådan en aflastningsdims her, så kræver det altså ikke noget viden. Så kræver det ikke nogen manifestation i sig selv at bygge en aflastning, så længe man ved, hvordan man vil gøre det, fordi så manifesterer den sig selv hen ad vejen. Fliseklæben er ikke tør, hvilket svarer til, at den her
dæmningen heroppe, den ikke er tør. Men den nederste del er sådan set færdig, fordi den er her. Nå. Hvordan får man så, hvordan kan den her så generere det rigtige kabel? Vel, det kræver selvfølgelig, at du har manifesteret rigtigt i din indre manifestation, når du manifesterer det her. Fordi så vil kablet nemlig dukke op af sig selv, lige så snart den her den bliver samlet og er færdig. Eller måske lige så snart jeg efter videoen her tager nogle billeder af den, hvor jeg har samlet den, skubbet den sammen, ikke? Jamen, så manifesterer kablet sig lynhurtigt. Og det skal jeg lige være ops på, når det sker. Så. Det er sådan set den næste del, og det her, det kaldes fase 2 af JHS-felt. Jeg havde jo selvfølgelig, jeg kunne jo selvfølgelig godt have lagt mig på laverbærene nu, og have hvilet og dvælet lidt ved dem, ved laverbærene, så længe at fase 1 kører så godt. Men fordi det er JHS-felt, og fordi alle steps skal laves, så er jeg nødt til at køre fase 2 også, selvom jeg måske begynder at fornemme, at der er mindre brug for det nu, end der var i foråret. Så er jeg nødt til at køre fase 2. Og så dukker det, og så stod jeg jo lidt her i sommeren og var lidt frustreret over, at jeg ikke kunne finde noget at manifestere ekstra ind i feltet. Jeg kunne simpelthen ikke presse 60 kV net sammen med et eller andet, og så manifestere det. Men det kunne jeg så alligevel med et APBF-kabel CU. Så kunne jeg selvfølgelig presse 60 kV net sammen og manifestere det, som jeg har gjort med alle de andre hornindføringer og med elektrikuddannelsen, ikke? Fordi det at komme ind på en erhvervsuddannelse med min baggrund, og komme ind som elektriker, ikke? Jamen det kræver selvfølgelig, at du kan manifestere, fordi ellers vil det ikke virke for dig. Og jeg synes, det er sluppet noget godt igennem, selvom jeg har sløset lidt i 2019 og 20. Og 2018 også, synes jeg også, jeg har sløset lidt med det. Men hvordan kom jeg ind på eluddannelsen? Jo, jeg tog simpelthen elektrikerfaget, eller det jeg forbandt med elektrikerfaget, og så pressede jeg det simpelthen sammen i et punkt. Og det var så den der hornindføring, der står der. Den LK der. I kan kun lige se. Den der. Som I kan se der. Forrest i billedet. Jamen det var den, jeg pressede elektrikerfaget sammen i. For at få manifesteret det. Og det lykkedes. Så prøvede jeg jo selvfølgelig at presse energiselskaberne og højspændingsfaget sammen. I den her VKS hornindføring her. Presse det samme også, som manifesterer den hornindføring. Men desværre, så synes jeg jo godt nok, min manifestation her blev lidt afspurgt, fordi jeg ikke har brugt et JHS-felt. Det var lige blevet lukket ned det andet, fra Jørgen Sandiv i dag. Det var blevet lukket ned, så der var ikke noget. Og det var måske skidt at lukke det ned der. Så der gik rigtig meget galt i 2020, på grund af den nedlukning af feltet. Det næste felt, jeg manifesterer, der laver jeg nogle ekstra forberedelser, inden jeg lukker det ned igen. Og der kan gå længe, inden det skal lukkes ned, faktisk, fordi det er så aktuelt. Nu kan jeg presse 60 kV-nettet sammen. Interessen for 60 kV kan simpelthen presse sammen i en hornindføring, og så manifesterer den. I stedet for at skal gå ud og manifestere et eller andet svævende, jeg ikke ved, hvad er 60 kV montørjob, som jeg ikke fatter, hvad er. Jeg ved, det interesserer mig, jeg ved, relæteknik interesserer mig, jeg ved, alle de ting, jeg har lært nu, interesserer mig, og derfor kan jeg også få 60 kV, de dele, der ikke har med samleskinden at gøre i 60 kV-nettet, til at interessere mig. Men jeg har ikke kunne presse 60 kV montørjobbet sammen med noget, jeg kunne forholde mig til, så nu har jeg selvfølgelig gjort det med et koverkappekabel, som ikke er det rigtige navn, en APBF-CU inden afslutning. Og så har jeg selvfølgelig lige været nødt til at bruge det samme teknik som i 2015. Akkurat samme teknik som i 2015. For at manifestere det koverkappekabel. Og så senere hen drømmejobbet, der vil følge med. Og det var da træls, jeg ikke lige tænkte over, at der var sådan et at manifestere. Og nu har jeg gjort det. Så har jeg selvfølgelig et lille opråb her til sidst. Til dem, der følger med her på kanalen, og som hele tiden render og blokerer mig og åbner mig op inde på Facebook, der har jeg en ting at sige til jer, eller ham, der gør det.
Og det er det simpelthen slut med at rende rundt og være hjælpemand og at lege helt her. Det er simpelthen færdig med. Nu synes jeg, at jeg har slukket nok ildebranden her i løbet af sommeren. Nu er jeg nødt til at få mit eget drømmejob til at virke. Og i hvert fald indtil jeg får det her kobberkabel her manifesteret rigtigt ind. Så kan jeg altså ikke love, at jeg vil hjælpe nogen, der har problemer. Mere end højst nødvendigt. Mere end jeg er forpligtet til lige nu. Fordi at jeg netop er i gang med noget, der er svært. Og det her, det er den mest kritiske proces. Og det er den proces, der kan tage rigtig lang tid, hvis den ikke bliver gjort rigtigt, og hvis jeg ikke får fred til at gøre det. Så vil man måske spørge, er det ikke lidt dumdristigt at lægge det ud på YouTube, hvad jeg gør? Nej, for jeg har nemlig tænkt mig at være ærlig over for mig selv og for internettet den her gang med, hvordan jeg bruger JHS-metoden. Så derfor, så mit afsluttende kommentar er jo selvfølgelig, JHS-feltet, eller JHS-metoden, eller den der absorberingsmetode, den er bygget op af en mental del, som du skal køre, hvor du aflaster dig selv og manifesterer nogle mindre ønsker, og så manifesterer nogle større ønsker, sådan lidt, ikke? Det er for at komme i gang inde i energiselskabet, eller for at komme i gang ude i det elektrikerfirma, jeg egentlig går ind og laver det. Punkt 2, du skal til at presse det, du gerne vil have, det skal du have presset sammen med en lille ting, som du så manifesterer ud. I det her tilfælde vælger jeg at fortælle 60 kV interessen. Den er presset sammen i en hornindføring, som så bliver manifesteret, ikke? Punkt 3. Fase 3 i JHS-manifestationen er jo selvfølgelig at manifestere det. Det er så det, jeg kalder fase 2 under 1. Fase 3 er jo så i virkeligheden, at du skal ind og at du skal være klar til at gribe chancen, når den byder sig. Det er fase 3. Og den kan blive rigtig, rigtig hård for dig, når du bruger sådan en metode. Så er der selvfølgelig fase 4, det er simpelthen at følge eller guide manifestationen det sidste stykke. Og den er sådan set nem nok. Især for 60 kV montørjobbet. Jeg tænker i hvert fald, at det må have været nok for den her gang med video. Jeg skal nok lige få taget nogle billeder af VKS-hornindføringen, og I må have en rigtig god aften og en rigtig god september. Hej hej!